er sindssygt længe siden, at vi sidst har spillet Rocket League her på kanalen. Og jeg skal nok forklare i løbet af den her video, hvorfor det er, at jeg ikke har optaget Rocket League i så lang tid, som jeg har gjort. Jeg skal nok give en forklaring, bare rolig. Men inden vi lige starter, så vil jeg altså simpelthen bare lige sige, at hvis I ikke vidste, så har jeg simpelthen min helt egen merchandise hjemmeside. Og jeg sidder måske blandt andet i noget Junix merchandise lige nu. Hvis jeg så ikke har tjekket det ud, så er der altså en link til min merchandise lige nede i beskrivelsen. Der er en masse fede produkter, altså der er sindssygt mange forskellige ting. Der er blandt andet t-shirts, hoodies, kopper, plakater, popholder og en masse andre ting. Altså der er 100% noget for jer derinde. Jeg har også min helt egen gamingstol, altså hvem har lige det? Har vi i hvert fald ikke tjekket det ud, der er link til det nede i beskrivelsen. Hashtag reklame for mig selv, og lad os så komme i gang med den her Rocket League video. Velkommen til endnu en ny Rocket League video her på kanalen. Hold nu op, hvor er det længe siden jeg har sagt det, mand. Altså, vi er endelig tilbage i Rocket League, drenge og piger. Og hold nu op, det var faktisk meget godt skud. Nej, nå, ja, okay. Endelig tilbage i Rocket League. Hold da op, de scorede inden for 6 sekunder. I hvert fald, venner, jeg vil gerne lige give en forklaring til, hvorfor der ikke har været Rocket League videoer på det seneste, og hvorfor der har gået så lang tid siden vi sidst spillede Rocket League. Og årsagen, det er egentlig det, jeg sidder med i hånden. Det er simpelthen min controller. Og så er nogle af jer, der tænker, Junix, kan du ikke spille på andet end controller? Det kan jeg faktisk ikke, nej. Og, ja, min controller, den har jeg... Og jeg troede lige den gik ind, den der. Jeg troede seriøst lige den gik ind. Kan jeg lige få den der? Den går ikke ind. Nej, det gør den ikke. Okay, jeg er virkelig, virkelig rusten i Rocket League. Det var ret godt, det der. Kan jeg gøre noget her? Nej. Nå, okay. Well, i hvert fald, årsagen med dem, det er simpelthen at... Hold op, det er heller ikke særlig godt. Når jeg den? Jeg når den lige der. Sådan der. Årsagen er, at vi er flyttet. Mig og Natasha, vi er flyttet til Kolding. Og jeg har flyttet hele mit studie og gaming setup over på Geeked. Og i den forstand, så min controller, den har jeg sådan set derhjemme. Fordi min controller, det er jo sådan set en PlayStation 5 controller. Og jeg har en PlayStation 5 derhjemme, som jeg bruger den til. Så jeg har den derhjemme. Og ikke på Geeked. Det vil sige, at jeg ikke har haft nogen controller til at spille Rocket League med. Så jeg har ikke rigtig kunnet spille Rocket League. Så det er egentlig årsagen, venner. Det er simpelthen controllerens skyld. Og kan jeg nå den der? Det kunne jeg godt. Ja tak, jeg har ikke noget boost. Ej, jeg kunne lige have taget den der. Men det som der så er sket, det er at jeg altså har fået en ny controller. Jeg har simpelthen købt en controller i dag i Geeked. Ja, skyde til Geeked. Det har jeg simpelthen gjort, så det er super nice. Og det er faktisk en controller, som jeg rigtig gerne vil vise frem, fordi det er en ret sej farve. Prøv lige at se her. Prøv lige at se. Den er altså lyseblå, min controller. Og nu skal jeg lige fokusere lidt her. Kan jeg lige tæmme den der? Og der. Og rundt om ham. Nej, hvorfor skulle han ramme mig? Jeg tror, den går ind alligevel. Ej, det er ærgerligt. Nå, vi er altså et mål bagud, og... det er godt, det der. Det har jeg bare ikke rigtig nok boostet. Men jeg tror, de troede, at jeg ville ramme den der. Så det er sådan... Ja, det forvirrede meget godt, egentlig. Det virkede heldigvis. Men vi skal altså lige have scoret et mål inden, inden timeren. Det er faktisk også min... Det er min rank-up games, det her. Okay, sådan der. Ja tak, ja tak, ja tak. Og... jeg ved ikke lige, hvad han laver. Kan jeg gøre noget... Jeg ved ikke helt, vi bliver nødt til lige at... Ej, men altså... Min teammate, jeg ved ikke... Rammer han den der? Ja, men det... Ja, I don't know. Okay, jeg tror lige, at jeg afventer, og... Bum! Ej, det var ikke så godt, det var ikke så godt. Nu kører teammanden sikkert opad. Jeg ved det ikke helt. Det er lidt svært game, det her, synes jeg. Jeg synes, det er svært at komme tilbage ind i Rocket League, fordi jeg plejede faktisk at være okay. Men nu går det så ikke så godt. Sådan der. Teammate, please kør nu op. Kør nu op, nu er det for sent jo. Ja, okay. ikke så godt. Boom, sådan der. Okay, vi, i hvert fald, der er gået, halvdelen af gamet, og vi skal altså lige have fået et win. Vi skal simpelthen lige have et win. Altså, come on, det kan da ikke være så svært. Det kan ikke være så mega svært. Der, sådan der, og så, nu kommer den, jeg kan mærke det. Boom, sådan, jeg ved ikke, om han når den. Vent, hvad, når han den ikke? Ej, det var lige før, jeg troede faktisk lige, at han sådan selv ville skyde den ind. Og jeg ved ikke, han fik den. Nej, sorry, teammate. Boom, nej, teammate. Ja, nej, og boom, forbi ham. Ja, kom så. Please, lad mig nu. Nej, og så har han den sikkert ikke. No, det var tæt på. Oh my god. Okay, jeg tror, han er super fyret, ham der. Åh, mand, vi kunne have scoret. Vi kunne så meget have scoret, men han var lige så greedy, som jeg var. Og derfor så var det, at vi ikke fik målet. Så, det kan være, han skal score nu. Kom så. Nej, jeg misser den lige akkurat. Og hvad laver han? Han misser han ikke. Okay, Well, sådan her er det altså altid med rank-ups games. Det kunne være, at vi snart skulle spille med Emil Trier igen. Det kunne faktisk meget vel godt være, fordi jeg mangler virkelig en teammate, så man ved, hvordan han spiller. Altså, sådan er det altid. Jeg synes altid, det er mega besværligt. Op til dig. Han kører ikke efter den. Han ser ikke lige, at jeg spiller til ham. Men det var måske ikke en særlig god aflevering. Det kunne måske have været bedre. Den der tror jeg bare lige, jeg går efter. Og... Nej. Okay. Kom så. Den rammer vi, den her. Nej, den har han, eller hvad? Okay, den har han. Han tæmmer den simpelthen. Det er fint. Så kører han videre, og... Skulle den have været til mig? Jeg ved ikke, hvad han laver. Jeg tør ikke rigtig at gå efter. Den der kan jeg godt gå efter. Og så kommer han ind over til ham. Nej, den er måske ikke så god. Han skal ikke gå efter den der. Den der kan han godt gå for. Og den skal han så. Eller hvad?
Okay, godt han havde den der. Okay, virkelig, virkelig godt. Vi er altså lidt bagud. Den når jeg ikke. Nej! Åh, det var heldigt, han er misset den. Det var virkelig heldigt. Men det kræver lidt, at vores teammate har den nu. Ej, ved I hvad? Vi skal score hurtigt. Vi skal simpelthen bare score. Den kommer til gengæld også. Nej, ikke rigtigt. Den der har jeg ikke. Han har den. No way. Jeg ved ikke, hvad han skriver no way til. Altså, okay. Bum. Og... ja tak, ja tak. Please. Ja! Vi fik den! Yes, 1-1 simpelthen. Assist. Okay, vi giver ham en nice shot. Det var super nice det der. Det var virkelig, virkelig godt. Okay, så hold da op, mand. Altså, tænk engang, hvis vi ikke engang kunne få første game som et win. Altså, det ville da godt nok være lidt pinligt, tror jeg. Men vi håber selvfølgelig... Okay, kom så. Ja! Okay, det er godt. Kan jeg få den der? Kan jeg få den? Please? Nej, vi fik den ikke. Okay, jeg bliver nødt til at køre tilbage, eller så er det alt for risky det her. Altså, det er det virkelig. Hvis vi ligger to op i angreb, og jeg ikke har noget boost til at komme tilbage. Hold da op, det var et mærkeligt skud det der. Hvordan fik han den så højt? Det ved jeg ikke lige. Og, okay, den er højt op igen. Han misser den der, men han har den, og så... Bum! Ej, det var virkelig weak, det skulle... Okay, han har den. Jeg skal ikke være greedy. Ah, den kunne jeg godt have skudt lidt anderledes, tror jeg. Bum! Nej! Okay, vi skal lige ned og have boost der. Kom så, marker. Ja! Let's go! Vi fik simpelthen en win! Første game! Hvorfor gik min webcam ud? hvad sker der? What? Så I det? Hvad i alverden har lige at lå? Altså, hvad foregår der lige her? Det giver da ikke nogen mening. Nå, i hvert fald, vi fik simpelthen det første game som en win. Og det er mega, mega fedt. Så er vi simpelthen tilbage i Rocket League. Så er vi simpelthen tilbage. Altså, det her, det er bare... Det var nice. Jeg kan ikke sige så meget andet. Det var bare nice, det der. Vi hopper ind i næste game i hvert fald. Okay. Vi er altså inde i næste game, venner. Og jeg ved forresten ikke lige, om jeg bemærker det, men Junix Merch, det er simpelthen det, som der skal til, for at man vinder en Rocket League. Og sådan er det bare. Okay, kan vi lige ramme den der forbi ham? Jeg vil skyde den over i siden, fordi ellers så fik han den ham der hedder The Joe eller sådan noget der, tror jeg. Bum. Til teammaten. Går teammaten efter? Han går ikke efter den. Det er så i orden. Bum. Okay, den ryger så direkte over til ham der og går... Wow, sorry. Jeg troede, at han... Okay, sorry. Bum. Og det er ikke så godt, det her. Det er... Altså, den ligger lidt... Jeg har ikke noget boost, Mark. Du bliver nødt til at gå efter den. Okay, kom så. Vis, hvad du kan, Marker. Okay, kan du skyde ind over igen? Please. Please, ind til mig. Nah. Jeg tør ikke rigtig gå efter den, fordi han er så langt op. Var det lige selvmål? Wow. Det var tæt på. Okay, han går efter den der, så det vil sige, at... Kom nu. Nej, hvorfor? Jeg vidste bare, han ville ramme den igen. Altså, jeg vidste det oven i købet, men jeg kunne ikke nå derop. Altså, jeg prøvede ellers at køre videre derop af. Jeg vidste, han ville ramme. Altså, han lignede også en, der skulle flyve efter den, ikke? Altså, ja. Jeg kunne ikke nå derop. Jeg prøvede ellers. Jeg kunne simpelthen ikke nå derop. Okay, højre side. Og... Nej, den er ikke helt så god, den her. Den er ikke så god. Jeg ved ikke lige... Kører han efter den? Det gør han. Så kører jeg op efter den der. Bum. Ja tak. Og så har vi jo sådan set en rimelig stor fordel. Nej, han når den der. Jeg skulle have skudt den direkte ind over den der. Bum. Og jeg flyver lige videre op efter den. Jeg troede ikke, den røg så langt ud af. Fake. Nej! Jeg troede ellers lige, at jeg kunne et eller andet sejt der. Det kunne jeg bare overhovedet ikke. Jeg skal lige ind i det hele igen. Sådan der. Og jeg har intet boost til det her. Please kom med en boost. Altså, de ved jo sådan set ikke, at jeg kan boost. Okay, de går efter den. No. Ja, altså, jeg har intet boost. Der fik jeg boost. Okay, selvfølgelig. Selvfølgelig. Bum. Sådan der. Ude siden, det er rigtig godt. Og ham den anden, han er ikke helt med. Så hvis jeg nu lige... Nej, han ramte den. Okay, kør ind i ham. Han ramte den så alligevel. Selvom jeg kørte ind i ham. Okay, han skyder den der. Jeg skyder den der. Når jeg den lige. Og... Ej, den er direkte til ham. Okay, jeg håber, min teammate, han er defensiv. Jeg håber. Han er defensiv, men han rammer den ikke. Vi nakkede ham. Det er faktisk godt. Det er rigtig godt det her. Det er rigtig, rigtig godt. Der er potentiale her. Nej! Jo, vent. Kom nu. Nej! Jeg skød den alt for weak. Og jeg tager det mindste den boost der. Sorry, jeg tror, jeg kørte ind i min teammate. Det var ikke så godt. Bum. Sådan der. Forvirring. Lækkert. Han lagde den lige til mig. Jeg når den boost der, så det er virkelig godt. Og når jeg den, eller når... Han når den. Sorry. Nej. Giv ham lige en sorry. Jeg ved ikke, altså... Jeg tror måske bare, jeg skal væk. Jeg tror, min teammate, han vil gerne være aggressiv, så måske jeg bare skal køre det defensiv. Og ligesom have den her bold der. Og... Hvad sker der så her? Bum. Ej, det er direkte til ham. Bum. Og... Jeg når den ikke igen. Men jeg når den der. Op til vores teammate, og han har den. No! Close. Okay, jeg kører den op af der. Ej, jeg når ikke den der. Shot on goal. Vi er et mål bagud. Det er altså ikke så godt. Teammate, please tag den. Nice. Op igen. Han er ikke op igen. Jeg er over i venstre side, hvis det er, at han er klar på en aflevering. Det er han ikke. Han vil ikke over til mig. Det er i orden.
Den tager jeg. Den skulle jeg ikke have gået for. Jeg havde ikke lige set, at han var allerede klar på den der. Nej, det er ikke godt. Okay, han redder den. Han tager boosten, og jeg har ikke rigtig noget boost, så jeg tror lige, jeg venter lidt. Ej, det var dumt. Det var rigtig dumt. Den går heldigvis igen. Bum. Jeg når ikke den boost. Ej, det er så typisk. Nej. Den skal teammaten have. Lige nu. 3, 2, 1. Det er noget møg. Det var en aflevering nemlig, og så kommer den derop. Og... det er godt. Det er rigtig godt. Så har vi den, så har vi den. Og... mis. Det er lige meget. Den går ind alligevel. Den går ind alligevel. 1-1 simpelthen. Okay, vi kan godt nå det her, venner. Vi kan godt nå det. Det var ikke meningen, jeg ville miste den der. Det var meningen, jeg ville skyde den ind. Men jeg lod mærke til, lige snart jeg hoppede første gang, at hvis jeg ramte den igen, så var den ikke gået ind. Så det er faktisk fint nok, jeg missede den. Det var ikke med vilje, men det var det bedste. Det var det, der var bedst. Det var det simpelthen. Potentiel. Ja! Yes! Let's go simpelthen. Woo! Okay, 2-1 nu. Men altså, jeg kan mærke, jeg er on a roll. Jeg er simpelthen tilbage igen i Rocket League grinden, venner. Jeg ved ikke, om I er klar på det, men jeg er simpelthen klar. Det er alt for længe siden, det her. Og nu er vi simpelthen klar igen. Okay, jeg kører til højre. Og teammaten må meget gerne spille den ud til mig. Nej, den er farlig. Den er rigtig farlig. Den når jeg ikke. Det var godt, den ikke gik igen. Det var rigtig, rigtig godt. Okay, den der, den er farlig. Han har den der. Teammate, nu går du for den. 3, 2, 1. Og tag den. Det er faktisk et godt skud. Det er faktisk et rigtig godt skud. Og den der har jeg. Jeg tæmmer den bare, tror jeg. Ja. Og så skal jeg have den forbi ham her. Og så skal jeg have den forbi ham der. Det fik jeg ikke. Ærgerligt. Nå, i hvert fald teammaten, han er klar allerede der. Og så skal han have den igen, men han bliver kørt ind i. Så vi skal lige tilbage, fordi ellers så kommer der til at være et angreb nu. Den der er op efter. Han når den ikke. Og den når han... ærgerligt. Jeg prøvede. I tried. Jeg tog lidt en chance der, og nu er han alene nede på mål. Men han ser ud til at have det fint nok. Og den har jeg. Det var dumt. Det var dumt, han tog den der, når han kunne se mig. Det var... men det er fair nok. Vi overlever lige for nu. Vi overlever lige for nu, og den kommer han til at have, så jeg kører ikke for den. Okay, det er lidt farligt lige pt. Der er lidt, Nej, vi har den. Vi har den simpelthen. Han har den der. Dribler han forbi ham der? Ja! Ja, han er vild jo! Han er virkelig vild til at drible. Hold nu op! Okay, og vi har faktisk rimelig meget MMR. Hvorfor har vi så meget MMR? Det forstår jeg ikke helt. Jeg ved ikke lige, hvorfor vi har så meget MMR, i forhold til, at jeg ikke har spillet så længe. Fordi jeg er unranked lige nu, er jeg ret sikker på. Jeg ved det ikke lige, men vi er i hvert fald rimelig højt deroppe. Jeg tror i hvert fald, mindst vi er champions, så det er da meget godt. Altså championet. Det er da udmærket. Så hvis vi bare fortsætter grinden, så burde vi meget gerne komme derop igen. Ej, hvorfor misser jeg den? Det er sådan noget der, jeg ikke skal misse. Det er det virkelig. Men det er fair nok, når man lige har holdt et par måneders pause, så er det måske okay. Det var et indlæg. Den er ikke helt god. Den er ikke helt god, du. Det er den virkelig ikke. Men jeg tror, at vi... ja, vi har også vundet. Jeg har ikke lige set, at... okay, kan jeg lige ramme den der? Op til vores teammate. Teammaten er oppe. Jeg skal lige være klar på, at han rammer... ja, det er fair nok. Den er død, og vi har vundet. Og det er det vigtigste, ikke? Altså, vi har simpelthen vundet. Det var 2 ud af 10 games, før jeg blev ranket op. Så det er jo ret godt gået. Jeg tænker, vi tager et tredje game. Og så må vi se, om vi kan få 3 wins i træk som et lille sådan comeback. Jeg er faktisk... okay, jeg spiller mod... I kan se med Mæren. Den er faktisk det samme som... som en champion 1 ser ud til. Nej, det er en champion 2. Det er faktisk godt. Nå, vi er i hvert fald inde i næste game. Jeg behøver ikke engang at klippe den her video. Det gjorde det da lidt nemmere. I hvert fald, vi er inde i næste game. Og hvem spiller vi mod? Spiller vi mod nogle gode? 1200 MMR har de alle sammen. Okay, jeg skriver lige. I got it. Og lad os prøve at se, hvad det her det har at byde på. Hvad det her game, der ligesom har at byde på. Jeg kører tilbage og er lidt defensiv. Jeg kender ikke rigtig deres spillestil endnu. Og det... det var lige før, den allerede gik ind. Det havde været sindssygt godt. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg har spillet med ham der Nox før. Jeg ved ikke, om det bare... jeg synes, navnet virker lidt bekendt. Det er godt! Det er virkelig godt. Nice shot. Jamen, det er vildt nok. Godt lavet, mand. 1-0 allerede. Og vi er kun lige startet. Så det er jo mega, mega fedt. Og ham der, han lavede simpelthen lige en... hvad er det, det hedder? Jeg har fuldstændig glemt alle begreber og sådan noget der. Sådan en wall eller noget. Altså, den kommer op på backboard, og så rammer han igen. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og der er sindssygt mange af jer, der sikkert ved, hvad det hedder nede i kommentarfeltet. Men bum, sådan der. Okay. Og så han tager en boosten, det er fair nok. Vi har også rigeligt med boost. Jeg tror bare, jeg samler nogle af de her små nogen op. Og så skal vi op og være lidt aggressive. Den når han... ej, jeg havde faktisk ikke troet, at han nåede den der. Okay, kan jeg lige lave sådan en her? Bum. Er han nede at være defensiv? Hvad? Han kører den derover. Det er faktisk godt. Det er faktisk rigtig godt. Missede jeg lige den der? Jeg missede den simpelthen. Og jeg missede også den der. Jeg troede ikke, jeg missede den. Hvorfor er jeg så... jeg er mega upræcis. Men det er måske bare, fordi jeg lige startede igen. Det er 100% derfor. Den der har vi. Bum. Han kører op efter den der. Når han den der på kanten? Det gør han. Når han igen? Jeg tror, jeg kører op af siden her. Der... nej. Jeg troede ellers, jeg kunne tæmme den. Jeg havde ikke lige regnet med, at han gik efter den. Okay, jeg går efter den her i hvert fald. Der. Og...
Kan jeg nå den igen? Jeg når den ikke igen. Han har den der. Okay. Jeg ved ikke, det er lidt farligt, at jeg ligger mig i midten. Jeg tror, jeg ligger mig her tilbage. Åh, oh, der skulle jeg have haft det. Nej, jeg tør ikke. Jamen, det var fordi, jeg så ikke lige, at ham der, han landede sådan forkert. Men den der, den har jeg. Ah, nej! Ej, jeg skulle flippe for, altså sådan sidelæns. Ej, sorry. Sorry, det er min fejl. Det er mega meget min fejl. Prøv at se, jeg prøver sådan at flippe sidelæns sådan op i den, men i stedet for, så flipper jeg forover, hvilket vil sige, at jeg vipper den faktisk ind i mål. Det var lidt dumt. Det er den nye controller skyld, ikke? Ej, okay, det er det ikke. Jeg skal bare lige ind i kampen igen. Det er 100% derfor. Lad os prøve. Det var lidt farligt. Okay, jeg tror bare lige, jeg bliver her, og så... Den går jeg ikke efter. Jeg tror bare lige, jeg afventer. Altså, fordi ham der, han er ret god op i... Ja, prøv at se, han er virkelig vild. Det er tæt på, det der. Det er tæt på. Den der går jeg efter. Boom. Går den ind? Ja tak, læg til op. I hvert fald, ham der, vores teammate, han er virkelig god op i angreb, så vi lader ham bare spille hans spil. Og så er vi nede i forsvar, og så kan det godt være, at jeg måske ikke er den bedste i forsvaret. Men det er okay. Altså, det er fair nok. Vi mangler lidt Emil, føler jeg. Jeg savner virkelig at spille Rocket League med Emil. Det er så længe siden. Altså, det er det virkelig. Jeg har bare ikke haft en controller i flere måneder nu. Altså, det er så dumt. Men I må i hvert fald lige skrive ned i kommentarfeltet, hvis vi skal spille Rocket League med Emil igen her om lidt. Eller ikke om lidt, men her snart. Altså, fordi det ved jeg, at der er sindssygt mange af jer, der godt kan lide. Jeg er helt nede i... jeg nakker ham der. Så har han ikke noget angreb. Det er rigtig godt. Eller noget... så har han ikke nogen at spille til. Hvis jeg har den der, så er det også rigtig godt. Vi er begge to her på bold. Det er noget, jeg ikke lige. Nej. Det er godt reddet. Det er virkelig godt taget. Den skal have nu. Ellers så bliver det et farligt angreb. Og den skal han op i nu. Kan han det? Nej, det kan han ikke rigtigt. Jeg kører op i den der. Jeg har bare intet boost. Intet boost. Så vi bliver nødt til bare at prøve. Og det var så det, jeg lige kunne. Nej. Kom nu. Det er godt, han ramte den der. Altså for os. Men det var virkelig dårligt spillet. Det var tageligt mod hans teammate. Hans teammate var jo klar. Okay. Prøv at se, han er virkelig god i angreb, ham der, Nox. Vores teammate Nox, han er bare virkelig god. Okay, jeg ved ikke lige, hvad de laver. De spiller ind over mål nu. Jeg troede lige, jeg kunne prøve at sådan læse ham og hoppe sådan... Ja, sådan så den røg... Ja, at jeg pinsede med ham, og den røg ind i mål. Ej, sorry. Åh, nej. Bum. Nej, jeg prøvede at drible. Det gik rigtig elendigt, men det er... Hvad laver han? Det er vildt. Det var tæt på. Det var close. Det var rigtig close. Lad os prøve at se. Og nu laver han et eller andet sejt, ham der. Det er fair nok. Jeg hoppede baglæns i stedet for at det jeg vil. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Hvorfor skulle jeg hoppe baglæns? Jeg tror jeg skal have lavet min dead zone om. Det er fordi at altså selv når jeg laver sådan nogle små justeringer og sådan noget der, dead zone controller dead zone, den ryger lige. Er det ned den skal? Nej, det er ikke ned den skal. Den skulle faktisk have været oppe. Nu er det faktisk blevet endnu værre. Det er ikke godt det her. Den er blevet endnu værre nu, dead zone. Jamen vi håber på at det ikke er fuldstændig det, der kommer til at afgøre, om vi taber eller vinder. Jeg håber, at vi stadigvæk kan vinde. Okay, det er lidt nøjere end den her dead zone. Jeg skal lige have skruet ned for, eller op for den, hedder det så. Nej. Okay, den der har jeg, tror jeg. Den har jeg ikke. Går den direkte? Jeg troede lige, den gik ind. Til mig? Kom så. Til mig. Nej. Ærgerligt. Den kan jeg godt lige nå. Bare lige fordi, at den skal lige røres. Og sådan så, at... Ja. Kan jeg nå den? Nej, den går direkte mod målet. Vores teammate. Nej, teammate. No! Nej! Han var ude efter boost, men det gør så, at vi nu kan gå ind i controller settings, og ikke den der. Den skal op på nok omkring... sætter den på 28. Okay. Det er godt det her. Vi er så bagud, venner, så hvis vi... Okay, jeg har den der. Vi er bagud lige nu. Vi skal vinde den her. 1 minut til at score. Mindst 1 mål i hvert fald, og så har vi altså en overtime, hvis det endelig er. Men går den der ind? Kom så. Ja! Yeah. Nej, jeg skød direkte mod ham. No, det skulle jeg ikke have gjort. Jeg vidste jo godt, han lå der. Hvorfor i verden gør jeg det? No, og til mig? Okay. Og så op forbi ham. Hvorfor i alverden aflæser han, at jeg kan ramme den igen? Nå, rip. Det er et godt skud. Han skød den op til sig selv. Please hop videre på den, marker. Nej. Nej. Det er ikke godt, det her. Jo, det er faktisk fint lige nu. Kom så. Ja, det er vildt det der. Det er sindssygt godt gjort. Det er sindssygt. Okay, fordi jeg kunne nemlig ikke have scoret. Jeg vidste godt, at ham modstanderen var der, så jeg kørte den bare videre. Great pass, kunne han. Ej, hvor er det vigtigt, at han lige rammer den sådan der. Hvor er det mega vigtigt. Prøv at se, han er mega vild op i angreb. Altså, jeg mener det. Han er vanvittig i angreb. Jeg kører i højre side, og så håber jeg lidt, at han ved, at jeg ligger herude. Fordi det har jeg gjort mange gange efterhånden. Den bliver jeg nødt til at redde. Sådan der. Og så teammate må gerne lige køre videre på den. Det kan han ikke. Og jeg fik ikke boosten. Nej, jeg kunne... Han kunne gøre det. Det er min fejl. Det er lidt min fejl.
Det er ret meget min fejl, faktisk. Jeg ved ikke helt, jeg troede, jeg kunne nå den. Jeg følte ikke, at min teammate var klar derinde, så jeg tænkte, jeg var den eneste på målet. Jeg skulle sorry. Ja, han skulle være sick. Jeg ved det godt. Altså, det var en god redirect, jeg lavede. Det var det. Det var et rigtig godt selvmål. Men må ikke, jeg lige kan redde den igen, sådan der. Nej, den går ikke ind. Nej! Teammate, det er alt eller ingenting nu. Ah, mand. Okay, jeg håber, han kan nå den. Jeg når ikke den boost der. Ah, mand. No. Okay, teammaten skal skyde den ind over nu, ellers så har vi tabt. Ja, den er død, tror jeg. Pinch! Nej, teammate opad! Opad! Nej, så rammer ham der. Hvordan kan han nå den? Ej, det er ærgerligt. Det er mega ærgerligt. Vi taber den sidste, venner. Der er ikke noget at gøre ved det. I hvert fald, hvorfor går jeg ind i ny? Det skal jeg ikke. I hvert fald, jeg håber virkelig, at I har nydt den her video her, hvor vi spiller Rocket League igen efter en rigtig lang pause. Jeg håber, altså, der er så mange af jer, der har efterspurgt det. Så nu er vi simpelthen inde i Rocket League igen. Jeg håber på, at vi kan spille med Emil næste gang. Det kunne være mega, mega fedt. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad vi ellers skal spille med, hvis vi skal spille Rocket League med nogen andre. Men tusind tak, fordi I så med. Husk at smide like på videoen, hvis I godt kunne lide den. Og subscribe til kanalen, hvis I simpelthen er nye her på kanalen. Så skal der komme Rocket League content i fremtiden. Tak fordi I så med, og vi ses i næste video eller på næste livestream. Hej hej!